Louise, EM-finale i dag. I, det er lige ved næsten 0,4 point efter nordmændene. Hvad er, siger du til det? Det er selvfølgelig surt. Altså, det er aldrig sjovt at blive nummer 4, men de andre siger, at nordmændene gør det rigtig, rigtig godt. Så hvis det er fortjent, at de ligger der, så er det fortjent, at de ligger der, og så er det okay. Hvad synes du om jeres indsats? Jeg synes, at vi gør det godt. Jeg er glad for at være dansker. Og jeg synes, at vi har bevist, at vi godt kan. Sådan. Skide godt.